Det er blevet tid til at høre, hvem, hvad eller hvorfor I er opkaldt efter et eller andet. Start lige med at sige godmorgen til Sune. Godmorgen. Er det dig, der har opkaldt efter noget, eller hvordan hænger det sammen? Det er mine børn, okay. som hedder Aser og Robur. Ja. Hvor kommer det fra? Det er trænavne. Mig og min forhenværende kone, vi mødtes til DM i træklatring, og 3 måneder efter, så blev vi gift i et træ. Og vi kan godt lide trænavne. Vi har også lige fået en sms, der hedder Katten hed Asta. Det gør jeg så også nu. Jeg hedder Therese, og jeg er opkaldt efter den side 9-pige, der var i avisen den dag, jeg blev født. Nej, var det godt. Vi kan også sige godmorgen til Christina. Jeg hedder Christina Joy. Mit mellemnavn er opkaldt efter en død hund. Og fornavnet er en fuld tysker, der har bestemt det. En fuld tysker? Hvorfor det? Ja, mine forældre sad på en café i Tyskland, og så kunne der komme en eller anden mega fuld tysker forbi. Jeg kunne se, min mor var højgravid, og så var han sådan, hvis det bliver en pige, skal hun ned til Stina. Og det synes min far, så bare var verdens bedste idé. Og så blev de enige om, så måtte min mor bestemme mellemnavnet. Hun havde lige haft nogen, der var død, der hed Joy. Ja. Elsker, at de gik med den fulde tysker. Det er blevet en piske med Christina. Det er genialt. Navnet, de skal opstå sådan der. Det, man hører, er man selv. P3.